alle sammen. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver risengrød. Det skulle bruge, det var 2 liter sødmælk, 300 gram grødris og 50 gram løseris. Det blander jeg så op sammen med, eller jeg har hældt grisen i bad, jeg kan ikke komme. Og så skal jeg bruge 2 spiseskæer fulde vanilje.